Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, e-mail eller Twitter. Velkommen til. Hej, jeg hedder Rusi Rashid Højbjerg. Til dagligt så sidder jeg bag mikrofonen i Radio 24 hvor jeg har mit eget program, som hedder Rusis Roulette. Det her, det er en meget, meget, meget mærkelig og uvant og grænseoverskridende situation at sidde her. Men øh, nogle gange, så skal man jo prøve at gøre noget andet, end det man plejer. Så i dag, der er det mig, der har svarene, og det er jer, der stiller spørgsmålene. Så øh, fyrløs. Øh, hvad vil I gerne vide af mig? I kan jo skrive på Facebook, I kan skrive på Twitter, I kan sende en sms. Så øh, det gør I bare. Og øh, Bent, han spørger, hvor er du vokset op? Jeg er født i Pakistan. Uh, nu var der nogen, der snakkede i mit øre, så jeg blev lidt forvirret, men Ben spørger stadigvæk, hvor jeg er vokset op. Jeg er født i Pakistan, og der boede jeg uh, indtil jeg var 5 år, og så bragte mine forældre mig til Danmark. Og efter et halvt år fandt de ud af, at uh, det var sådan lidt bedre for mig som pige at uh, vokse op i Pakistan og blive opdraget på den ordentlige pakistanske måde. Så jeg blev sendt tilbage til Pakistan, hvor jeg boede indtil jeg var 9 år. Og så fandt mine forældre så ud af, at øh, de havde jo ikke tænkt sig at tage tilbage til Pakistan. Så øh, så længe de stadigvæk var i Danmark og arbejdede her, så kunne jeg jo lige så godt komme tilbage. Så i 77, for 41 år siden, der kom jeg tilbage til Danmark. Så hele min barndom, der har jeg boet i Danmark og vokset op her. Cornelius spørger, hvordan startede du på Rette 24.7? Jeg blev ringet op af Helle Faber som er leder af eller som ejer det her sted der hedder Made in Copenhagen som er sådan en privat produktionsselskab. De spurgte om jeg ville lave fire sommerprogrammer om sommeren. Der er det jo sådan at 24/7 tester nye formater af nye programmer af og nye værter af. Og hun spurgte om jeg havde lyst til at lave radio. Og så sagde jeg jo så til hende, at det kan jeg jo ikke finde ud af. Jeg har aldrig lavet radio. Jeg har lavet alt muligt andet. Jeg har lavet fjernsyn. Jeg har skrevet. Jeg har lavet alt muligt. Radio er det eneste, jeg ikke har lavet. Og så sagde hun, lad os prøve. Og det gjorde vi så. Og jo, inden jeg overhovedet havde skrevet under på min kontrakt, så blev 4-8 og 8-12 programmer. Og nu har jeg snart været der 5,5 år. Og den næste spørgsmål kommer fra Theodor. Hvad synes du om dansk politik? Jeg synes jo, det er sjovt. Jeg synes, det er sjovt at følge det, fordi øh, jeg synes, det er spændende. Og jeg synes også, det er en lakmusprøve på vores demokrati. Jeg synes også til tider, det er en børnehave. Jeg synes, det er et cirkus. Men jeg kan godt lide øh, det tempo, der er. Jeg kan godt lide den måde, tingene er på. Jeg kan godt lide den korte afstand, der er mellem øh, almindelige mennesker på gaden også dem på Christiansborg, for det er der. Der er nærmest ingen lande, jeg kender, hvor man kan møde statsministeren, der går rundt i gaderne, på, ligesom på folkemødet på Bornholm. Så, så på den måde synes jeg, at dansk politik er på mange måder lidt. Lige nu har vi nogle sager, som jeg godt ville have været for uden, men jeg synes også, at det er vigtigt, at en person som Jakob Engelsmith, at han som politiker, tidligere politiker, er nødt til at være et godt forbillede, er nødt til at være det eksempel, som andre unge kan se op til. Og derfor så er der altså ikke plads til som folkevalgt og som øh, en person i hans øh, sted at lave den slags fejl, at man bliver taget med øh, narkokørsel. Så på den måde er øh, politik jo øh, ubarmhjertig, fordi man bliver eksponeret helt vildt, både når det går godt, men i den grad også når det går skidt. Den næste spørgsmål kommer fra Sabine, som spørger, hvad laver du i din fritid? Hmm. Jeg har ikke ret meget fritid, vil jeg sige, øh, men jeg kan godt lide at lave mad. Så når jeg øh, virkelig har lyst til at, at slappe af, jamen, så, kan jeg, så laver jeg mad. Øh, jeg har forsøgt at få mad gjort til noget, som jeg også kunne arbejde med, og de sidste to år, der har jeg været projektleder på et projekt, som hedder Hjertevarm Mad øh, fra Hele Verden, hvor jeg har været øh, med til at lave en kogebog sammen med Hjerteforeningen og Byttelsmøderne. Byttelsmøderne, det er en klynge af kvinder, det er en gruppe af kvinder, der bor i udsatte boligområder. De er kommet med deres hverdagsmad, øh, opskrifter, og så har jeg taget den, <tøk> og så har de artister fra øh, Hjerteforeningen konverteret de her opskrifter, justeret lidt på dem med salt, sukker, fedt og øh, fuldkorn og masser af grøntsager og lært at måle øh, olien op osv. Og, så videre. og så har vi så lavet en kogebog, hvor efter at øh, jeg har sammen med en diætist fra Hjerteforeningen været ude at undervise byttelsmøderne i at lave hjertesund mad. Så på den måde kan man sige, at øh, min fritid og mit arbejde og min interesse, det ligesom har været smeltet sammen. Ja. Det næste spørgsmål kommer fra Emilie, der siger eller spørger, hvad er din største bedrift i livet? Det synes jeg er svært at svare på. Min største bedrift. Øh, hvad er det vildeste, jeg har lavet? Min største bedrift. Hmm, jeg synes, jeg arbejder på den største bedrift, der er i et hvert menneskes liv, det er at opføre sig ordentligt. Jeg prøver at gøre mit bedste øh, i alt det, jeg laver. Jeg prøver at være en god mor. Jeg prøver at være en god kone. Jeg prøver virkelig også at være en, en god ven. Øh, et godt menneske, så meget som jeg nu overhovedet kan komme sted med det. Så min største bedrift, det er de forhåbentlig ikke noget, jeg har lavet. Forhåbentlig er det noget, som, som jeg arbejder frem hen imod. Så det synes jeg var svært at svare på. Find, han spørger. Hvad vil du ændre ved det danske samfund? Jeg kunne godt tænke mig at ændre lidt på øh, den afstand, der er mellem mennesker, øh, for det er der. Der er rigtig mange, der deler os alle sammen op i os og dem. Og så føler jeg nogle gange, at sådan nogen som mig, som er i klemme, som står i midten af det her os og dem, øh, det er svært at, at holde fast i begge ender når der bliver hævet og flået i en fra begge sider. Så det er noget det, jeg godt kunne tænke mig at ændre på. Dermed ikke sagt, at jeg vil justere på ytringsfriheden eller alle mulige andre frihedsrettigheder, vi har, for det er ikke til diskussion. Jeg står ved grundloven, jeg står ved alle de gode ting, vi har skrevet ned i grundloven, fordi er nogle ting, der gælder den dag i dag, selvom det er næsten 150 år siden, det blev skrevet. Så jeg vil ændre på afstanden mellem mennesker øh, i vores samfund. Og jeg forsøger faktisk også at gøre øh, noget ved det hver onsdag, når jeg øh, laver mit program, fordi noget af det, jeg har for øje, det er, vi har hørt om en eller anden sag, vi har talt rigtig meget om en eller anden person. Vi har diskuteret vildt. Øh, men nogle gange så mangler vi det der spadestik dybere, fordi. Øh, Historierne, nyhederne flyver rundt om øerne på en. Det er to minutter, det er halvanden minut, det er tre minutter, det er ti minutter maks i de forskellige øh, nyhedsprogrammer, der er. Jeg har så den fordel, jeg har to timer at gøre godt med. Og nogle gange så vælger jeg bare at sige, okay, jeg har et emne, og det bruger jeg en time på. Og hvis jeg kan komme afsted med det, jamen fint, så bruger jeg også to timer på det med det i baghovedet, hvis det kan være med til at skabe en forståelse, hvis det kan være med til at forminske den der afstand, der er mellem men, øh, mennesker, som ikke kender hinanden, jamen, så håber jeg, at jeg har været med til at bidrage lidt. Og det er kun lidt. Øh, så, så, så har jeg gjort mit. Ja. Anne-Marie siger, hvad er din yndlingsfilm? Og jeg har et par stykker. Jeg er... Mine aftener i Paradis var en film, jeg så engang øh, for mange år siden. En sådan. En, en, altså, det, det er ikke en mainstream film. Den synes jeg var smuk. Jeg kan også godt lide den her øh, film med Robin Williams, hvor han er den her lærer. Døde på Idars klub, tror jeg den hedder. Den gjorde meget, meget, meget stort indtryk på mig. Øh, og så er jeg jo bare totalt Star Wars-fan. Øh, jeg elsker Indiana Jones, jeg elsker de der klassikere fra Terminator, ikke mindst. Mine børn har været tvangsindlagt til at se alle de her film. Jeg har hele batteriet på DVD stadigvæk. Øhm, og, øh, og det bliver dyrket, når det er, at vi keder os. Jeg keder mig. Så, øh, og så elsker jeg Bollywood-film. Det, øh, det skal der ikke have nogen tvivl om. Ja, der, er, der er en hel liste af min yndlingsfilm fra Bollywood. Øh. Jeg elsker farverne, jeg elsker sangene, jeg elsker, at det er tre timer. Jeg elsker at tude sammen med dem, jeg elsker at grine sammen med dem. Jeg elsker energien. Øh, alt. Jeg synes, det er fantastisk. Emma spørger, hvad synes du om hashtag MeToo? Jeg synes, det er en af de vigtigste øh, bevægelser i vores tid. Den, den, den tid, vi lever i lige nu. Jeg synes, det er rigtig, rigtig vigtigt i den her tid, hvor vi taler om ligestilling, at vi også taler om alt det, vi ikke har talt om hidtil. Øh, vi har også kvinder, vi har på en eller anden måde løjet over for os selv og over for hinanden, om at øh, vi er ligestillet her i Vesten. At øh, alting er rigtig, rigtig, rigtig fint. Øh, jeg er glad for, at øh, jeg er stolt af de der kvinder, som, som har været så modige at stille sig frem. Jeg håber, der er flere. Jeg håber også, at vi får en, en, øh, en bevægelse øh, i, i Danmark, hvor kvinder, der ikke har at fortælle om de overgreb, de har været udsat for, om det har været med kendte, ikke kendte, at de, de finder modet og får de ting bragt frem i lyset, fordi lige så snart en står frem, så er der ti andre, der har oplevet det samme. Øh, om ikke andet, øh, så er der i hvert fald nogen, der har oplevet noget, der minder om det. Hvis vi står sammen, så står vi stærkest. Og øh, hashtag MeToo er øh, den styrke, det giver. Så, ja. Øh, yeah. Så jeg synes faktisk, det er rigtig, rigtig godt. Hvem er dit største idol, OHA? Um jeg synes, der er forskellige. Jeg har nogle forskellige mennesker, jeg ser op til. Altså, jeg har ikke noget sådan en, en eller anden største idol i verden. Det har jeg ikke. Jeg har nogle mennesker, jeg ser op til, fordi de kan lære mig noget. Jeg ser op til min faster, faster Mimi, fordi hun har lagt et fundament for mit liv, som jeg kan bruge den dag i dag. Jeg ser op til hende, fordi at hun formåede at stille et spørgsmål til mig på et tidspunkt, som kom til at forandre mit liv for altid. Øhm, hun stillede mig det spørgsmål, hvem kommer og siger tak til dig om 10 år, fordi du gjorde, som de sagde, men ikke for... Øhm, eller Hvem kommer og siger tak til dig om 10 år, fordi du øh, gjorde, som de sagde, men ikke øh, gjorde det, du virkelig selv har lyst til? Der er ingen, der siger tak. Derfor så skal du følge dit hjerte. Og det har det har virkelig øh, reddet mit liv. Øh, det har virkelig været det der har gjort, at jeg er der i dag, øh, hvor jeg står øh, med, med den mand jeg er gift med, øh, med, med den karriere jeg har. Henseende op til at hun øh, ruskede i mig på det rigtige tidspunkt. Hun er også den jeg, der, person i verden, jeg vender tilbage til. Øh, hun kan ikke gøre mig noget. Hun kan ikke gøre noget for mig. Hun sidder på den anden side af kloden i Pakistan. Men når jeg taler med hende, så får jeg øh, et håb om, at øh, uanset hvad, så har jeg hende. Øh, hvis alt vælter, så har jeg stadigvæk hende og hendes kærlighed, og den er fuldstændig ubetinget. Så for mig er hun øh, et, et forbillede øh, til også, at jeg forhåbentlig kan kan være det samme øh, eller give det samme til, til mine børn øh, eller. Øh, altså den der fuldstændig ubetinget støtte og kærlighed altid til TV-tid. Så hun er hun er et stort forbillede. Professionelt for forbilleder eller idoler eller mennesker jeg ser op til, det er blandt andet Hanne Danielsen, det er Gorm, øh, Hans Givmøller, Klaus øh, Laursen, øh, de tre som stolede på mig, de troede på mig og gav mig den chance for at øh, blive værd og og samle mig op der, hvor det galt og hjalp mig videre øh, der, hvor jeg havde brug for det. Så jeg synes, at, at de, øh, de, de er mine professionelle forbilleder. Jeg synes også, at øh, min mand er et forbillede øh, for mig, fordi hvis ikke jeg havde haft ham, så havde jeg faktisk ikke øh, forstået den danske ligestillingskamp. Jeg havde ikke forstået, hvor vigtigt det er, at kampen for kønnes ligestilling, den starter ikke med, at det er kvinderne, der skal kæmpe deres egen sag. Nej, den kommer af, at mødre giver noget videre til deres sønner, som så øh, lærer at, at stå op for det, og lærer at forstå det. Og øh, jeg glemmer aldrig, da en vi sad og så øh, der var en eller anden nyhed om øh, Færøerne eller Island, hvor kvinder øh, stadig ikke har øh, ret til at få abort hvor Jens, øh, min mand, sad og hissede sig op over, at det er også for galt, fordi, at hvorfor har de ikke retten til at bestemme over deres egen krop? Og jeg sad inde i mig selv og tænkte, jamen du er en mand, hvorfor er det egentlig, at det er noget, du øh, overhovedet er interesseret, altså, øh, kommenterer på? Det er jo ikke din sag som mand. Og jeg tror vist også, at jeg fik stillet det spørgsmål, hvor han så sagde, jamen altså, der skal to til at lave et barn, og, øh, og en det er selvfølgelig rigtigt nok, men hvorfor skal en kvinde ikke have lov til at bestemme over sin krop, og bestemme over, om hun har lov til at have det barn eller ikke have det barn, mens manden bare kan gå videre? Og den, det der, den lille snak, det lille eksempel, var med til at ligesom åbne mine øjne for, at hvis ikke at mændene i Danmark havde kæmpet kvindernes kamp sammen med kvinderne, så var vi ikke noget så langt i dag. Så derfor så er min mand, men også min svigermor, ligesom forbilleder. Og jeg håber også, at jeg kan give nogle af de værdier videre til, til vores børn, at øh, de også får den med, ind med modermælken, men også med, med farens øh, hvad skal man sige, øh, måde at være far på. At ligestilling, det er altså en kamp, som begge køn skal kæmpe for og, øh, og sørge for at give videre til, til den næste generation. Anne-Sofie spørger, hvem har været den bedste gæst i dit radioprogram? Uha. Øh, der har været mange. Der har været øh, mange modige gæster. Der har været gæster, som jeg har grædt sammen med. Øh, en af dem, der virkelig har sat spor, øh, det er en kvinde, som hedder Emma. Det var i hvert fald det, vi kaldte hende. Hun var... Øh, øh, Tortur overlever fra, øh, det, det, fra Rwanda, og øh, hun kom ind i studiet og fortalte om, hun var torturoverlever. overlever. Hun var ikke tortur offer. Hun kom til Danmark øh, som, som, øh, som flygtning, og... Øh, det, hun fortalte, det var, at det var så forfærdeligt. Hun havde ligget nederst i en gang, hvor, hvor, hvor uh, hutuer og, og uh, tutsier, de uh, slagtede hinanden uh, fuldstændig. Hun havde ligget nederst i en bunke af en hel masse mænd, kvinder, børn, der var blevet dræbt. Og hendes overlevelse var, at hun lå nederst, og derfor så, så blev hun skånet. Det traume havde selvfølgelig martrede hende. Øh, men hun stillede op og fortalte den historie, og fortalte, at jeg er tortur overlever. Og den der, sådan, det mod der, det, det kunne vi andre godt lære noget af. Os, der har et liv, der i den grad er øh, en dans på roser, i forhold til det, Emma har været igennem. Så hun, øh, hun, hun er sej. Der har også været andre øh, gæster i mit program, som eller gæster og gæster. Der var en ung mand, øh, som jeg virkelig tænker tit på, øh, hvor det er ærgerligt. Øh, jeg interviewede ham, mens han sad i Syrien som diadist. Og jeg, jeg havde tre kvarter med ham, hvor vi snakkede. Han sad på en Skype-forbindelse dernede. Og jeg havde det sådan... Øh, et eller andet ønskehåb om, at jeg med mine spørgsmål, med vores snak, på en eller anden måde kunne øh, så et eller andet tvivl i hans sind om, at han skulle simpelthen komme tilbage øh, og leve et ganske almindeligt liv, i stedet for at spille sit liv øh, ved at kæmpe øh, i Syrien. Øh, senere blev han dræbt, så det lykkedes ikke for mig. Øh, det er jeg lidt ærgerlig over. Men jeg håber i hvert fald, at jeg fik sat nogle tanker i gang hos ham, øh, fordi det var det er et sørgeligt spild af liv, øh, synes jeg. Øh, så Jeg synes, jeg kommer rigtig mange øh, seje mennesker på onsdag i næste uge. Der kommer der den franske ambassadør. Øh, han var til stede i Krudtønnen for tre år siden, 14. februar. Det er jo årsdagen for øh, terrorangrebet ved... Han kommer ind og fortæller om, hvilke konsekvenser det har haft for ham øh, efterfølgende, personligt, men, men også for, øh, hvilke konsekvenser et terrorangreb har haft på vores samfund, set med hans øjne. Jeg tror, at det er vigtigt at lytte til sådan nogle mennesker, som har oplevet noget, øh, der, der, der er så vildt og voldsomt. Og så lære noget af det. Øh, lære noget af hvad er det, vi kan gøre bedre? Hvordan kan vi gøre vores samfundet mere tolerant? Kan vi justere på noget den måde, vi selv er på? Kan vi justere noget på den måde, vi møder andre mennesker på, møder verden på? Så øh, ja. Hvad synes du om Kongehuset? Spørger Hanne. Jeg elsker det danske Kongehus. Jeg er jeg, jeg er royalist. Jeg, jeg synes, det, det er dejligt, at vi har en kongefamilie. Jeg er, jeg er glad for, at vi har en, en, en dejlig og klog dronning. Jeg er lidt ked af det, der sker med prins Henrik lige nu. Men, men jeg kan godt lide den glans, de egentlig sådan spreder over vores land. Jeg kan godt lide dem som repræsentanter for, for, for vores monarki. Jeg kan godt lide... Altså, Uh, jeg kan godt lide, at de uh, sælger vores land godt som en positiv historie. Uh, jeg synes, det er rigtig, rigtig dejligt, at vi har en kronprinsesse, som bruger sin uh, glans, men også sin position og sin uh, sit engagement i uh, børnesagen, i hjertesagen. Altså hun er protektor for Hjerteforeningen. Uh, jeg kan også godt lide, at hun taler kvindesag. Jeg kan godt lide, at hun øh, sætter ting på dagsordenen, som er vigtige. Øhm, Umiddelbart tænker man, ja, hvad kan hun gøre? Hun er jo bare kransekagefigur og, og ser godt ud og, og får øh, tøj og, og har aldrig en dårlig hårdag. Men jeg synes alligevel, at at hun har en platform. Hun bruger øh, positivt og konstruktivt, øh, og det skal vi være rigtig glad for. Så det... Jeg, jeg er glad for kongehuset. Preben spørger, I talte om brune i dit program i går. Er det svært at være brun i Danmark? Jeg tror, det er, hvad man gør det til. Det at være brun i sig selv, er jo ikke noget problem. Det, hvis du møder modstand som brun, så kan det blive et problem. Jeg tænker ikke over, at jeg er brun, jeg føler ikke rigtigt, at jeg på nogen måde øh, har oplevet min brunhed som et problem. Øhm, men hvis man tager debatten, som den er lige nu i Danmark, som handler om brune mennesker, som handler om os, og som handler om dem, øh, så kan man som brun godt føle sig truffet. Øh, jeg er privilegeret, fordi jeg har et valg, og jeg har et fravalg. Øh, jeg har en position, jeg har... En, en, øh, et job hvor, hvor hvor jeg kan gøre rigtig mange ting og jeg har stor frihed til at gøre de ting, men hvis man er på bunden af samfundet, hvis man dag ud og dag ind øh, føler at øh, man bliver talt ned til, man bliver talt dårligt om, øh, så kan det godt være at, at, øh, at man, man man føler at man er man har, at, at det er svært at være brun i Danmark. Um, Hele mit Facebook-feed i dag er fyldt med en tweet, Rasmus Jarlov har lavet. Jeg har ikke delt den, men han glæder sig over, at folk, der bor i ghettoer, at nu har man vedtaget nogle lover og nogle regler, der gør, at det vil være svært for dem at søge om familiesamføring. Hvis man bor i en ghetto, hvis ikke man har ressourcerne til at flytte derfra, hvis ikke man har pengene, økonomien, jobbet, muligheden for at flytte derfra, jamen så bliver man klassificeret som taber, og, øh, og så sidder der så en folkevalgt politiker, der sidder i toppen af samfundet og godtter sig over, at vedkommende har været med til at forhindre en ret, som, øh, som man som borger i Danmark burde have. Det synes jeg er meget, meget øh, grimt og kynisk. Øh, hvorfor har man behov for det, det ved jeg ikke. Men hvis man læser sådan en tweet som, som brun, så tror jeg, at man, man føler sig, at man, man bliver ked af det, man føler sig ramt, man føler sig eh, trampet på, øh, samtidig med, at man har fået frataget nogle rettigheder. Så, så ja, der er nogle mennesker, der føler, at det er svært at være brun. Nu skal jeg lige have noget vand. <tryk> Michael spørger, hvad vil du være, øh, da du var barn? Da jeg boede i Pakistan, der havde vi en øh, kalender, øh, som hang på væggen af tre styredesser. Øh, der stod foran et øh, PIA-fly, et pakistansk fly, og en af de styredesser hun var veninde med min faster. Og hende så jeg skulle op til. Øh, jeg tænkte, hun rejser rundt i hele verden. Og, øh, og ser det. Ej, hvor kunne det bare være fedt at være disse og bare flyve til alle mulige fremmede lande. Så det kunne jeg godt tænke mig. Men øh, jeg vil sige, at jeg har fået min øh, rejseløst øh, dækket ind ved at være journalist. Så, øh, så jeg blev ikke disse men jeg blev journalist, og jeg kommer alligevel ud og se og rejse i rigtig mange lande. Så, øh, så på en måde har jeg fået indfriet det ønske. Lene spørger, er du blevet råbt af på gaden? Um, ja en gang, men ikke råbt af på den måde, men jeg kan huske, jeg kom gående det er 15, 17 år siden, 17 år siden. Jeg øh, havde min søn i barnevognen, øh, klapvognen, og øh, kommer kørende med den, og så går der et par forbi, øh, et ældre par, øh, etniske danskere. Og jeg hører i, i det, vi passerer hinanden, at øh, øh, konen siger til manden, ja, gad vide, hvor mange hun har derhjemme, gående på, øh, at jeg har et barn i klapvognen. Og det blev jeg faktisk lidt ked af at høre. Først går jeg forbi, men, men så gik jeg så tilbage, og så var jeg nødt til at sige, du skal være glad for, at jeg arbejder, fordi med min skattepenge er jeg også med til at betale den pension, du og din mand får. Og så gik jeg ellers videre. Og bagefter så tænkte jeg, hmm, måske skulle jeg have bare have vist overskud, og bare lavet som ingenting. Så øh, det er det, jeg har oplevet. Men ellers ikke, jeg har ikke oplevet øh, tilrop. Øh, men jeg hører, der er nogle gange folk, der fortæller i mit program, at, at øh, når de går med tørklæde, eller hvis de går tildækket, at øh, der bliver råbt af den Og det er jeg selvfølgelig ærgerlig over. Det, det er ikke i orden. I simpelthen Ja. Grete vil gerne vide, om jeg drømmer på dansk eller pakistansk. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg tror, jeg tror nok, at jeg drømmer på dansk. Jeg tror faktisk ikke, at jeg tænker over det. Men, øh, men dansk er jo mit øh, hovedsprog. Jeg bruger øh, pakistansk. Det er der ikke noget, der hedder. Der er noget, der hedder urdu eller punjabi. Jeg taler punjabi med min far den, øh, de par gange øh, om ugen, hvor jeg taler med ham, og det bliver meget, meget dagligdags. Øh, Hej, hvordan går det? Hvad laver du? -agtigt? Og så taler jeg urdu, når jeg taler med min faster øh, i Pakistan, og det gør jeg også. Det gør jeg næsten hver dag. Så jeg får et lille bitte tilskud af pakistansk øh, sprog, sådan urdu punjabi. Men, men øh, jeg tænker og taler og skriver og, og drømmer nok mest øh, på dansk. Det er nok øh, det sprog, hvor jeg kan sætte flest ord på de følelser, jeg har, de tanker, jeg har. Så så ja. Hvordan kommer vi ghettoerne til livs, vil Werner gerne vide. Hmm. Ja, hvordan kommer vi dem til livs? Dem kommer vi til livs ved, at vi laver en bedre fordeling af øh, de mennesker, der bor der. Jeg lavede et program for øh, ikke så længe siden, jeg tror lige efter sommerferien, der talte vi rigtig meget om ghettoerne, fordi der var alle det her skyderier og ting og sager, der var i gang. Og øh, der talte jeg med nogle folk i Aarhus, øh, som har lavet en ny øh, byplanlægning for Aarhus øh, Gældovparken. Og øh, vi talte også om, øh, jeg talte med Michael Siler, som har adopteret nogle af de tanker og nogle af de erfaringer fra Aarhus til Tostrup. Det der med, at man har nogle Områder, Hvor man kun har bestemt type mennesker boende, som er med til at trække hinanden ned. Det er skidt, uanset hvilken farve de har. Så øh, jeg tror, at en bedre byplanlægning, en bedre befolkningssammensætning i ghettoerne, øh, eller ghettoerne i, i forskellige byområder, det er løsning noget af det som over parken, også gjorde altså der var flere ting det ene det var at de ville rive blokkene ned så koncentrationen af de der sådan, blokke efter blokke efter blokke at det blev mindre det er faktisk en god ting så bliver der åbnet op så kan man køre igennem det her område der der inviterer til at folk der ikke bor i området ghettoen også har en adgang dertil. til det tredje, man så vil gøre, det er jo at bygge øh, forskellige typer af boliger, øh, så, øh, så forskellige typer af indkomster. Folk med forskellige typer af indkomster har mulighed for at, at flytte ind i de her områder. Det er også med til at, at, at ændre på sammensætningen af beboerne. Så taler man også om, i, eller har man en, en plan om, at man også vil lave et, et eller andet en magnet af en slags, øh, som kan lokke folk til. Og det kunne så være, at man kunne lave en øh, et sportscenter, et sportssted, hvor der var forskellige typer af sportsgrene, man kan komme og dyrke, man kan lave nogle erhverv øh, og tiltrække nogle, nogle erhvervsdrivende, nogle butikker og sådan noget. Det tror jeg faktisk også er en god idé. Så, øh, så jeg, jeg køber hele den pakke, som Aarhus Kommune har øh, lagt billet ind på, at det kan være med til at åbne op for ghettoerne. Det står ikke alene. Det, er også er vigtigt, det er, at vi får fat i kvinderne. Vi skal have fat i kvinderne, i ghettoerne. De skal ud af deres huse, de skal ud og lære at tale dansk selvfølgelig. De skal ud og arbejde, de skal ud og øh, være blandt øh, folk, som ikke kommer øh, med, med deres egen baggrund. Og øh, det kan vi kun gøre ved at lave en meget, meget målrettet indsats. Så det er ikke aktivering, aktivering på aktivering, de skal ind i. De skal have en eller anden form for job. Nu har Socialdemokraterne foreslået nyttejob. Jeg ved ikke, hvor konkret det kan være, og hvordan vi kan oprette de her job, men jeg kan godt lide tanken om, at vi skal sørge for at give de her kvinder, og for den tilskyld også mænd, noget at lave. Så de har noget at stå op til, så de vågner om morgenen sammen med deres børn, sender dem i skole, og så tager de ud af huset og laver et eller andet. Om de så går i skole på et sykursus, eller madkursus, eller et arbejde, hvad vi nu finder på at sætte den til, fordi der vil også være en hel masse job, som de ikke kan øh, tage. Men jeg synes, det er på tide, at vi opfinder de job, som de her kvinder kan varetage, så de kan være med til at bidrage til vores velfærdssamfund, og ikke bare modtage. Øh, det tror jeg vil være en god løsning. Så jeg er meget spændt på de der 30.000 kvinder øh, og andre, der skal aktiveres, øh, hvis socialdemokraterne kommer til magten. Hvad er det for nogle typer job, som de vil opfinde til de her mennesker? Det vil jeg gerne være med til at slå et slag for. Gitte spørger, er du glad for at lave radio? Øh, ja, jeg er glad for at lave radio, fordi jeg synes, øh, jeg har en meget stor frihed til at sætte lige præcis det til dagsordenen, som i gåsøjne pisser mig af, eller som jeg synes er interessant. Jeg synes, jeg arbejder sammen med nogle fantastiske mennesker, som jeg virkelig har lært meget af. Masser og Michael, altså Masser Brygger og Michael Bertelsen, som er min ø, chefer for, altså programchefer på Radio 24-7. Øhm, jeg har ikke arbejdet sammen med andre chefer, der har givet mig så meget ø, frihed til at lave det, jeg laver. Øhm, Ninette Birk, som er min nærmeste chef og den måde, som de hjælper mig på, den måde, de udfordrer mig på, den måde, de sparer med mig på, men den måde, de også passer på mig, øh, fordi jeg er ret udsat som radiovært. Øh, det er man, når man stiller sig frem på den måde. Den måde, de støtter op om øh, mig på, øh, det er det er guld værd. Så øh, så jeg kunne ikke drømme om at have et andet job. Det her er virkelig mit drømmejob, jeg laver, når jeg står på mikrofonen i øh, radioen på Radio 24 /7. Ja. Mia spørger, hvad lavede du før Radio 24 /7? Ja, lige før Radio 247, der var jeg ansat på politikens debatredaktion. Der øh, lavede jeg klummer. Jeg havde en øh, klumme øh, først en gang hver anden uge, så blev det hver tredje uge, som hed overskriften Rushi revser og når jeg ikke øh, var sur på kommando øh, og skrev den klumme, der sad jeg faktisk og lavede øh, alt muligt andet. Jeg lavede artikler, jeg lavede portrætter, jeg lavede øh, alle mulige forskellige ting på debatsektionen. Det gjorde jeg i to og et halvt år. Og øh, før det, jamen, altså, der arbejdede jeg jo som foredragsholder. Jeg har skrevet nogle bøger. Så de sidste 20 år, der har mit liv været, øh, jeg har skrevet bøger, så har jeg holdt en masse foredrag lavet kurser, øh, og så har jeg skrevet en bog igen, og så er det ligesom bare fortsat. Det er sådan set også det, jeg gør i dag. Jeg arbejder på radioen i tre dage om ugen. Så er jeg projektleder på Hjertevarm Mad fra øh, for hele verden. Der er jeg ansat i Hjerteforeningen øh, på deltid, også øh, 25 øh, 20 timer om ugen. Og så, øh, når jeg øh, ikke laver det her, Jamen, eller de to ting, så har jeg foredrag stadigvæk, hvor jeg rejser land og rig rundt øh, stadigvæk. Og så har jeg nogle gange konferenceropgaver og værtsopgaver til forskellige øh, steder. Så, øh, så det er det, jeg får tiden til at gå med. Hmm. Her, Helle skriver, har du oplevet noget, der kunne få dig til at skrive hashtag me hmm, Nej. Det tror jeg ikke. Øh, det har jeg ikke. Det har jeg ikke, fordi... Jeg tror jeg, jeg er sådan en, der, der skræmmer folk lidt. Øh, jeg er ikke en, som folk på den måde antaster. Altså når jeg hører de historier, der handler om... Øh, hashtag MeToo, altså det her famøse eksempel med Peter Ulbæk, der stikker en mikrofon under øh, skørterne på, på en af øh, sine ansatte. Det var ikke sket for mig. Altså, jeg var gået totalt amok, amok. Øh, jeg tror måske, jeg udstråler en eller anden back-off-ting. Øh, jeg ved det ikke, men det har jeg ikke oplevet. Altså, hvis nogen prøver på noget, så tror jeg, at jeg er stærk nok til at sige fra. Jeg er ikke bange for at skride, hvis det er. Jeg vil... Nej, der er ikke nogen, der træder over mine grænser og så får lov at slippe afsted med det. Så nej, det har jeg ikke oplevet. 7.13. Ikke nu, og jeg tror heller ikke, jeg kommer til det. Mm, Søren spørger, er dit liv en mission og i givet fald hvilken? Jeg tror, øh, altså alle har jo en mission i deres liv øh, på en eller anden måde. Min mission det er ikke en mission, jeg selv har taget, men på en eller anden måde så er det måske min skæbne. Jeg har fået, jeg har fået en masse muligheder. Jeg har fået en masse chancer, og som ingen anden mennesker får. Jeg har fået en masse hjælp hele vejen igennem mit liv. Jeg har fået, der har været rigtig mange hjælpende hænder undervejs i min karriere og i mit liv. Og det, jeg laver, og det, jeg lever for, øh, det er øh, at give det tilbage øh, på en konstruktiv måde. Så min mission i livet, det er på en eller anden måde at skabe en forståelse. Øh, da jeg blev vært på TV3-nyderne i 1988... Der var jeg i mit øh, livs største krise helt ned i kuldekælderen, hvor øh, alt var gået skævt for mig. Og så får jeg så den her mulighed, som ingen andre mennesker får, øh, en chance for at blive vært på øh, nyhederne, dagens nyheder på TV3, som det hed dengang. Og med det blev jeg lige pludselig den, der røg igennem det glasloft, der var øh, for at blive vært i Danmark med minoritetsbaggrund. Og det åbnede nogle døre for mig, og jeg havde det sådan, at jeg skal bruge min chance konstruktivt. Jeg skal kunne se mig selv i øjnene. Jeg skal kunne gøre noget, som andre måske kan lære noget af. Så så det er sådan set min mission, at de chancer, jeg får, den mulighed, jeg får, at jeg på en eller anden måde er i stand til at ydmyge nok til at bruge den chance og den mulighed til at gøre noget for andre mennesker. Jeg sidder her lige nu, mens jeg taler, og tænker over, øhm, jeg har engang for mange år siden, 2003, arbejdet for IKEA. Og øh, den mission, det, det er ligesom grundlag, som, som IKEA er lagt på, grundlagt på. Ingvar Kamprad har skrevet, har det her citat, som, som står i alle IKEA i hele verden. Og det er at, at skabe en bedre hverdag for de mange mennesker det er sådan en sætning, et citat, som ligesom jeg har taget til mig, at i det, jeg gør, det må gerne gavne nogle mennesker, det må gerne på en eller anden måde komme godt igen for nogen. Så den der egoisme, øh, den har jeg ikke, altså min mission er at på en eller anden måde bekæmpe den der egoisme, man kan have, når man er så privilegeret, når man er så heldig og opnå en hel masse ting. Så, øh, så min mission er at Gøre noget, som kan være med til at gøre livet bedre for andre mennesker. Den måde, jeg gør det på til daglig, det er jo, som jeg fortalte lidt tidligere i programmet, det er jo via mit program, jeg prøver at få fat i øh, alle de grå nuancer, der er mellem det sorte og med det, med det hvide øh, på hver sin side. Men jeg prøver også at opføre mig ordentligt. Jeg prøver også at, at være med til at bidrage noget positivt til nogen. Uh, unge mennesker. Det gør jeg ved, altså gør noget godt for børn og unge. Det gør jeg i mit arbejde som formand for Ideer for Livet-fonden, hvor vi deler uh, midler ud, som Skandia, forsikringsselskabet, har lagt til side, uh, og renterne af, af, af de penge, dem deler vi ud til gode formål. Og der er det sådan, der har jeg sådan altid det for øje, at det falder et tørt sted, og kan være med til at gavne flest muligt. Uh, jeg sidder også i hovedbestyrelsen for Røde Kors, der er jeg med til at, at, gøre en forskel for de mennesker, der møder Røde Kors i deres hverdag og deres dagligdag. Sammen med alle de andre i hovedbestyrelsen er jeg med til at træffe nogle beslutninger, der kan være med til at påvirke de mennesker, der er i Røde Korses varetægt, mens de er i asylfasen. Men også de mennesker, der sidder ligger på hospice og mangler nogen at holde i hånden. At forbedre dem, der holder i hånden, dem, der er vågekonerne, forbedrer deres vilkår. Dem, der sidder og nørkler, dem, der er samaritter. Der er rigtig mange ting. Dem, der, der, der er noget for nogen, der er ensomme. Dem, der laver lektiehjælp. Der er rigtig mange ting. Så alle de her ting er jeg med til at, at gøre en eller anden lille bitte forskel for. Når jeg sidder og arbejder med Hjerteforeningen, som jeg er ambassadør for os, så er jeg med til at tale for en... Sag, øh, gør opmærksom på overfor Hjerteforeningen, at der er altså også en masse mennesker i vores land, som ikke er så altså ressourcestærke, at de vil opsøge en patientforening som som Hjerteforening. Så det er vigtigt, at de får kendskab til, at de findes, fordi de har også øh, brug for hjælp, når de øh, får et dårligt hjerte. På samme måde har jeg også sagt ja til at være med til at slå et slag for kraftens bekæmpelse, fordi der er næsten ingen. Øh, Mennesker med minoritetsbaggrund, der er vant til at bruge en forening som Kraftens Bekæmpelse, hvor man kan få masser af gratis råd og vejledning og rådgivning om kraftsygdomme. Så på den måde forsøger jeg med de chancer og de muligheder, jeg får, så har jeg gjort det til min mission, at det skal gavne nogen. At det skal være med til at flytte et eller andet for nogen, gøre noget godt for nogen. Så, så det var rigtig mange ting på en gang, men ja... Kunne du finde på at gå i politik, spørger Karen. Øh, Karen. jeg har prøvet det. I 2005 blev jeg valgt ind for Socialdemokraterne i Hvidovre, sad i øh, kommunalbestyrelsen. Det gjorde jeg i et år, og så blev jeg kureret for politik, og kom ud og øh, sagde aldrig mere, aldrig nogensinde mere. Men jeg har jo politik i blodet. Jeg har politik i mit arbejde som journalist. Så, øh, så nu bruger jeg min viden som kommunalpolitiker og øh, interessen for det politiske i mit arbejde øh, på daglig basis. Så nej, jeg kunne aldrig nogensinde finde på at gå ind i politik. Jeg tror, jeg rykker mere og flytter mere ved at øh, sidde udenfor øh, med min pen, min skarpe pen eller min mikrofon og det her kamera. Så, øh, så nej, det gør jeg faktisk ikke. Og Uh, jeg håber, I har uh, fået lidt mere at vide af mig som person. Jeg håber, I vil se med en anden gang. Om I gerne, så kan I i hvert fald tænde på radioen uh, hver onsdag 10.05, hvor uh, jeg kører rouletten på Radio 24.7 i rosis Roulette. Tak, fordi I så med i dag.